1, go! Nej, hvor er du fail, Ty? Jeg tror det også lidt. Jeg har den. Har du den? Ja. Godt. Jeg tror, der er kun en eller to. Ja. Go! Go! Fuck, der er meget bowser. Lige præcis. Ah, damn it. Ja. Hvad ser du ind? Kan du se noget indtog her? Heller ikke herinde? Nej, Rolf, din tos! Ej! Godt skud. Jeg tror lige på den anden side også. Præcis. Jeg tror, der er nogen, der er langt der. Åh, shit. Chili! Chili! Kom lige her! Nej, bare hiv i den, Bare hiv ud i døren. Der er clear venstre side. Bare vent. Der sidder en lige på den første dækning, dreng. Den er nede. Godt skud. Frede, du har stadig hovedet den vej der, ikke? Fordi nu går han. Eventuelt nede på hjørnet dernede ved dommeren. Bare ryk herop til. Det lød som om... Ryk herop til at stå. Så du kan holde øje i ovnen, så de to drenge der, de ikke rører ned. Vent. Ah! Kan jeg komme op til dig, Anders? Ja, 3, 2, 1.
Den dreng. Er porten åben? Jeg ved det ikke. Det blev ikke så meget. Nu løber mod til den virker. Ja. Mark, er der lukket eller hvad? Porten er halvt åben. Jeg tager point på bilen, dreng. Ja, jeg har set døren åben. Ja, 2 sek. Den! Nej, der er ikke noget at se. Det er bare, så han kan rykke over. Er porten lukket eller hvad? For nu. Nej. Luk porten, dreng! Der sidder også en anden derinde. Ja, jeg ved godt, vi har en derinde, men hvad med deres? Okay, go. Ja. Go, go. Sådan er. Hvorhenne, Ty? Husk at være for Klokken 11 på morgenen. Ja, Dennis! Kan du lægge ild helt udefra på højre siden? Simon, er du klar til at gå videre? Ja. Okay, 3, 2, 1. Go, go. Go, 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 go. Hvad så? Nu står der mange herinde. Ikke en granat, så vil fuck. Alt for mange her. Nu er i orden. Hvorfor er der stadig, vi har mennesker? Andreas, vi går i orden. Jo, Så vi er for alt for mange her. det kan vi lige så godt lade være. Hvor er de henne? Hallo, drenge? Drenge i næste rum! Kig ind til venstre. Vores venstre. Kom ind! Frede vil åbne porten, så vi bare tons ind. Ja, det er smart. Det er smart. Har vi tons ind herfra? Det er ikke smart. Fordi lige så snart han gør det, så kan de skyde på ham. Og så... På den anden side. Drenge, er der en af jer, der keder jer? Fordi så... Der er en mand, vi bare kan trække tilbage, jo. Hvordan kan det være, der kommer så mange ud? Vi skyder os jo. Ja, men vi skal jo tage os som gidsler, jo. I kan ikke bare gå ud og spille. 2 gange, så skal vi gå helt ud. Har jeg lige fået at vide af dig. Nå, okay. 1, 2, 3, go! Ryk. Chili, er du inde til venstre? Har du om Ty? Ja, husk, stå stille, stå stille. Bliv stående. Der er en til ude hos ham. Der er en til ude hos ham, Brockmann. Ude på venstre siden. Ja! Jeg står lige inde ude af døren. Der ligger... Kan vi rykke rundt om, tror du? Ja, det tror jeg godt, vi kan. Skal vi? Go! Det kommer først, eller hvad? Ja, det er lige meget. Nej, det er lige meget. Ja, du bliver ramt på ærmet. Stødmand med bånd! Jamen, jeg kan du godt sige det til ham, når du kan se hans ærme står sådan her. Han er god nok. Up.
Jeg løber hele vejen ned igennem. Godt skud. Han sidder lige bag... Han sidder lige bag tanken deromme. Vi sidder rigtig dårligt her, fordi du kan ikke rigtig